Velkommen til den anden del af vores introduktion til partikelfysik. Den her film den kommer til at handle om fermionerne, altså stofpartiklerne. Fermionerne de udgøres af de lilla, som I ser, som hedder kvarker, og de grønne, som hedder leptoner. Udover at fermionerne de opdeles i kvarker og leptoner, så har vi også de her 3 generationer af fermioner. De her inddelinger siger både noget om deres masse og om, hvor hurtigt de henfælder. Vi kommer ikke så meget mere ind på det i den her film. I den her model, der ser vi kun 6 typer kvarker og 6 typer leptoner. Jeg vil lige om lidt komme ind på, hvorfor det er en lille smule misvisende. Af kvarkerne, der har vi partiklerne up, down, charm, strange, top og bottom. Og for leptonerne, der har vi elektron, myon og tau, elektron-neutrino, myon-neutrino og tau-neutrino. Forskellen på kvarker og på leptoner, det er, at leptonerne de kan godt eksistere for sig selv. Kvarkerne de kan kun eksistere i par. De her typer kvarkepar kalder man for hadroner. Hadroner de kommer i par. Det kan enten være i par af 3 eller af 2. Den, der kommer i par af 3, dem kalder vi for baryoner og består af 3 kvarker. Dem, der kommer i par af 2, dem kalder vi for mesoner, og de kommer i form af en kvark og en antikvark. Hver stofpartikel, altså fermion, har sin egen antipartikel. Det kan hurtigt godt blive lidt uoverskueligt. Den eneste ændring, der er på en partikel og dens antipartikel, det er fortegnet på dens ladning. Hvis vi nu kigger på op-kvarken, der ser vi, at den har en ladning på 2/3. Hvis vi så kigger på anti-op-kvarken, så ser vi, at den har en ladning på minus 2/3. Men ellers så er alle de andre egenskaber det samme. I sidste ende så er det bare vigtigt at huske på, at når vi kigger på den her type af standardmodellen, så er der i virkeligheden 12 kvarker og 12 leptoner, og det er deres partikler og antipartikler, der indgår i dem. Elementar partikelfysik er, som jeg nævnte i starten, læren om universets mindste byggesten og de kræfter, der fungerer imellem. Grunden til, at vi som fysikere synes, at det er enormt spændende, det er, at når vi kommer ned på så småt et plan og skiller alting fra hinanden, så kan vi begynde at få en forståelse for, hvorfor verden den hænger sammen, som den gør. Nu har jeg lært lidt om fermionerne, stofpartiklerne. I næste film, der vil jeg komme ind på kraftformidlerne, som er de partikler, der beskriver de naturlige fundamentalkræfter. Det har noget at gøre med, hvordan at vores stofpartikler interagerer med hinanden og er sat sammen og opbygget.